I dag skal jeg ride på stor hest i dag. Jeg skal ride en LC1 og en LC2, og jeg er mega spændt på, hvordan det kommer til at gå. Det er mit første stævn på stor hest i dag. Vi er altså allerede kommet over til stor hest i dag, og vi har fået Gucci ud af traileren. Nu skal vi i gang med at sadle hende op. Jeg har været inde på opvarmningsbanen og varmet op, og nu er det altså min tur til at ride LC1. Jeg fik altså reddet en LC1, og jeg er mega stolt. Jeg fik altså 68%, hvilket er mega godt, så det er jeg glad for. Og nu skal jeg se at ride LC2.
har vi Simone Petersen på Gucci, som opnåede 68,4%. Der har vi Gucci. Stort tillykke. Så sluttede klassen, og jeg endte altså med at komme på en anden plads, hvilket jeg er super, super glad for. Og Gucci var mega god. Jeg red til 68,4%, så det var mega godt. Det var simpelthen alt for i dag. Tusind tak for, at I så med på den her video. Jeg er mega glad for andenpladsen. Og jeg har simpelthen vundet den her fine rosette. Så ja, jeg fik 68,4%, og det er jeg mega glad for. Og så fik jeg også noget læderbalsam. Så ja, det var det. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej.